Hvis jeg kunne slappe af i Aarhus og skulle høre et af de her orkester her, jamen det kommer jo an på, hvem jeg slappet af med. Hvis jeg, altså Sort Sol, tror jeg, dem har jeg ikke rigtig hørt før, men jeg har hørt dem på plader, og det gider jeg godt. Men ellers så synes jeg jo, Burhan er en fantastisk dreng, og Alphabeat er et festorkester, og Dodos and the Dodos vil jeg drømme mig væk til min første forelskelse, og så jeg har min mening om Shubidua, fordi jeg er kæmpe fan af Shubidua fra mine drengeår, og da jeg prøvede at lære at spille klaver, der var det Shubidua-sangen, jeg var helt vild med. Men så har jeg også set deres show, hvor folk kaster med kiks efter dem, og det synes jeg ikke, man skal gøre efter mit yndlingsorkester. Altså. Så der vil jeg nok blive ked af det, faktisk. Det synes jeg simpelthen er en lam tradition, og jeg synes, det er synd for dem. Så gad jeg godt at høre Outlandis også, bare fordi det er også nogle, det lyder så godt, når de synger. Paul Krebs er jo altid hyggelig, men jeg kan blive ved. Lis Sørensen er lækker, og Carpac North er jo større end livet. Altså, det kunne man også godt bruge en sommerdag på. Ja, og så skal jeg jo også nævne resten, fordi Savage Rose er jo min mors gamle yndlingsorkester, og med en af verdens bedste sangerinder. Og jeg kender hendes musikere, som også er fantastisk. Michael Lønstuen har jeg hørt en enkelt gang på en meget vindomblæst Haze Over Havn Festival, hvor de havde tekniske problemer, hvor jeg synes, de godt kunne bruge en revanche. Så det vil jeg godt give dem, bare fordi at de har levet sådan et eventyrligt liv, som jeg må sige, at jeg misunder dem en lille smule. Sanne Salomonsen, hun er jo for lækker for evigt. Og så endelig Inferno, som jeg synes er meget søde, og de har sagt nogle meget søde ting til mig, og jeg har også set dem på Grøn, Grøn Festival, Grøn Turné en gang i hvert fald. Det er det bedste festorkester overhovedet, så ja, jeg skulle være i Aarhus og slappe af rigtig længe, hvis jeg skulle kunne nå det.